Godmorgen, søde mennesker. Velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til endnu en vlog. Klokken er 7:30, og jeg møder først klokken 11:45 i dag, så jeg starter dagen ud med træning. Jeg skal træne ryg og skulder, og så tænker jeg sådan set bare, at vi ses dernede. Ikke? Så, okay, hej. Jeg er blevet færdig med at træne, hvis jeg ikke havde gættet det, og jeg har en time til, at jeg skal nå en bus. Sikkebilerne larmer bare. Jeg skal lige hjem, og så skal jeg lave min grød, og så skal jeg gøre mig klar. Have lidt makeup i hovedet og sådan. Nå, venner, jeg fik spist, og jeg fik gjort mig klar, og nu skal jeg finde bussen, og så sidde og redigere som altid. Altså, jeg siger det hver dag, men det er det samme stadigvæk. Ja, og så har jeg weekend lige om snart. Det er fredag i dag. I efterårsferien kom jeg lidt foran med vlogs, så dagene kan jeg lidt rundt her, tror jeg. Jeg tror også, at jeg er en del foran. Men ja, og jeg har weekend her på Sjælland for en gang skyld. Det skal nok blive hyggeligt. Jeg har en aftale med en, der hedder Thea. Og måske med en, der hedder David, som er en af mine gamle bekendte. Så ja, nu skal jeg i hvert fald finde bussen, og så... Amira skal fremlægge i dag, så jeg har købt hendes yndlingstrøffel til hende, fordi jeg ved, hun er lige så nervøs og angst som mig. Så nu får hun lige sådan en. Nå, peeps, det er nu 4 timer senere, og jeg har fået fri. Jeg har ikke lige fået vlogget, for jeg skal ærligt indrømme, at min hjertesover er lidt slemme i dag. Jeg har det godt nok lige lidt skidt. Nogle dage er jeg bare hårdere end andre, og det er en lang proces, og det kommer til at tage lang tid, før jeg er videre. Og i dag der er det sgu bare pis og lort. Men ja, nu skal jeg hjem. Jeg skal lige hurtigt i Rødovre Centrum, og så tror jeg, der skal jeg have nogle p-piller, ja, og så skal jeg lige ind og hæve mit all in, fordi protein bare hjælper sgu altid på det, ikke? Og så måske skal jeg have noget is i aften. Det er altså, det hjælper mod hjertesover, det er et fact. Sådan det bare. Hey venner, jeg er nået frem til mit stoppested lige ved Rødovre Centrum. Sådan, altså jeg vågnede lige da jeg sådan skulle af. For noget søvn, Katrine er egen ro. Nu skal jeg lige ind og have mit all-in produkt, så skal jeg lige på apoteket, og så... Yeah. Jeg fik hentet, at jeg skulle hente på apoteket, og nu skal jeg lige lynhurtigt i menu, fordi jeg så på Instagram, at min veninde har lavet sådan nogle lidt... kalorielette alternativer til sådan nogle cookies, som hun siger smager mega godt, og der skal man bruge græskarpuré. Og det siger hun, de har i menu, så nu skal lige se, hvad det koster, om det er noget, jeg gider at bruge penge på. Jeg kunne sgu ikke finde noget græskarpuré, men jeg skal lige hurtigt i Netto,
lige, de har tilbud på noget skyr i, så jeg skal lige se, om de har nogen. For hvis de har, så kunne det da godt være en lille hjertesovsramme, det mig skulle have. Sådan en. Så ja, det er det, der skal lige nu. Jeg fik min is. Jeg har aldrig prøvet den her før, men da jeg godt kan lide kaffe og godt kan lide vanilje, så tænker jeg, det må sgu da være meget lækkert. Og det gode ved den her er, at i hele den her bøtte, der er det kun 270 kalorier. Ikke fordi sådan, altså jeg kunne da også sagtens have købt en fuld fed Ben & Jerry's, men hvis den smager godt, det finder jeg ud af senere i aften. Og jeg kan få en hel liter is for kun 270 kalorier. Eller ikke en hel liter, en hel bøtte, det var det, jeg ville sige. Så er jeg glad. Nu skal jeg hjem, så tror jeg skal have mig en greenie, fordi jeg er virkelig bagud på grøntsager lige for tiden. Jeg har fået lavet mig min første greenie i like, I don't know, en uge eller sådan noget, i hvert fald. Så den er jeg til at spise nu. Og så har jeg lige fået at vide, at min rigtig gode veninde Christina kommer og besøger mig i weekenden, så det glæder mig rigtig meget til, og sådan for at få tankerne lidt væk fra Lasse og sådan, så det bliver bare skide godt. Jeg fik spist og lige koordineret det meste med Christina, med hvordan hun skulle komme og bla bla bla. Og så skulle jeg også lige rydde hele mit værelse op, fordi jeg synes ikke lige, at jeg kunne byde hende, at vi skulle være to mennesker inde på mit lille værelse. Det er fint til mig, men hvis man er to og skal være derinde, så bliver jeg sgu nødt til sådan lige at være lidt plads, I ved. Så det var jo en fin lejlighed til ligesom at rydde det hele op, kan man sige. Så det har jeg gjort i en times tid nu, tror jeg. Jeg får det til at lyde, som om jeg bare er et svin. Det er jeg altså ikke rigtigt, men altså, det er også fordi, det meste af mit liv er i en kuffert. Fordi jeg har taget så meget til Fyn i weekenderne, så jeg har bare sådan haft det hele liggende i kufferten, fordi jeg ikke har givet at pakke ud, for så at pakke igen. Men ja, nu er jeg på vej hen til Fakta, fordi jeg lige skal, hvad hedder det, af med nogle flasker. Fordi rydde op, I ved. Så det er det, der sker lige nu. Nu får jeg virkelig ondt i armen af at holde jer. Jeg ved ikke, hvad der sker. Så jeg er kommet hjem, og jeg har hældt noget Max op i en shaker, fordi selvfølgelig er mig lidt mere sund. Nu skal jeg til at lave lidt praktisk, svare på nogle mails, redigere lidt YouTube og bla bla bla. Og så tror jeg, jeg skal have nattøj på og spise min is, når jeg er færdig med det. Jeg har fået færdigredigeret en video, og hermed sat en til uploadning. Så nu vil jeg få min grismaling af og hoppe i noget nattøj og spise min is. Men jeg vil have det broken, og det vil jeg nok være et stykke tid. Det er okay. Men ja, det er lidt hårdt lige nu, så jeg glæder mig rigtig meget til, min veninde kommer i morgen. For jeg må indrømme, jeg savner sgu Lasse. Det gør jeg. Men der er ikke så meget godt ved det. Tænk bare, at jeg vil være ærlig, som jeg plejer at være. Jeg har fået fjernet min grismaling. Jeg har fået nattøj på, hedder det. Og nu vil jeg sidde og spise den her. Og sådan, jeg er spændt mig, om jeg kan lide den. Samtidig med, at jeg sidder og ser lidt YouTube, Netflix, whatever I want to watch. Og drikker lidt Max. Er I klar, venner? Da. Oh my god. Fuck, den er god. Hvis I kan lide kaffe, så køb den. Bodybuilding dokumentar. Og is. Jeg havde virkelig lyst. En til. Det I lige har været vidne til, var et ædeflip. Og det var faktisk ikke særlig slemt. Jeg har før haft meget, meget, meget værre. Men ja, så jeg har altså spist en bøtte is. Jeg har spist 3 proteinbarer, og jeg har spist 2 boller. Siden klokken hvad? I de seneste 3 timer. Normalt så spiser jeg måske det dobbelte, måske nogle gange det tredobbelte inden for en time, når jeg har et ædeflip. Men ja, det er meget typisk for mig at få det i situationer, hvor jeg virkelig har det skidt. Eller er meget sådan følelsesmæssigt påvirket af et eller andet. Og lige nu der rumsterer Lasse enormt meget i hovedet på mig. Og har gjort det længe, tror jeg. Men jeg tror måske på et eller andet plan, at det er ved at gå op for mig, at det er sgu slut. Ja. Og det er ikke for at ligge og lyde mega depri eller noget som helst, men jeg har også bare brug for at få sat ord på mine følelser, så jeg ved, hvad det er, der foregår. For hold kæft, hvor jeg savner ham, altså det gør jeg.
Og sådan, altså den måde, jeg var forelsket på ham i, er ikke noget, jeg har oplevet før. Og det var ikke noget, jeg sådan troede var muligt, fordi sådan, altså jeg har altid troet, at sådan noget filmhalløj var opreklameret og malet lyserødt og bla bla bla, men det var virkelig sådan filmagtigt, jeg havde det med Lasse. Så ja, det gør ondt. Det gør virkelig ondt. Jeg har godt nok haft krise i dag, altså jeg ved ikke, hvad der sker. Men jeg tror, det er fordi, det er fredag. Og jeg er vant til, at når det er weekend og fredag, så tager jeg hjem, og så ved jeg, at jeg skal se Lasse. Og det skulle jeg så bare ikke i dag. Det virker sgu lidt tomt. Og nu begynder jeg at tyde lige om lidt, og det gider jeg egentlig ikke lige. Jeg tænker, at det her heartbreak, det kommer sgu nok ikke lige sådan til at gå over fra den ene dag til den anden, men ja, sådan er det vel med alle heartbreaks. Jeg har bare kunnet mærke hele dagen, at jeg nok højst sandsynligt vil få et overspisningsanfald. Og det var også derfor, jeg var sådan meget, skal jeg købe is, eller skal jeg ikke købe is? Fordi jeg den sidste uge har holdt mig fra alt, jeg vidste kunne trigge det, altså søde sager og sådan. Og var faktisk sådan, altså, jeg er begyndt at tænke rigtig meget på kalorier igen, og på at spise så lidt som muligt, og bla bla bla. Og er nok begyndt at have den der indstilling, alt eller intet igen, ikke? Og det er derfor, at jeg så får et æderflip, fordi når jeg så spiser noget usundt, så kan jeg lige så godt bare blive ved, fordi nu er det jo ødelagt. Og den skal jeg lige arbejde med igen, og lige have mig selv ud af. Jeg tror, det er meget typisk, når jeg ligesom kommer i pressede situationer, følelsesmæssige situationer, at så går jeg ind og kontrollerer det, jeg ved, jeg kan kontrollere, nemlig maden. Og bliver meget striks med den. Men det ved jeg også bare fører til overspisning, og så ender jeg bare i den her lorte cirkel. Og det magter jeg ikke, altså. Så ja, nu vil jeg få børstet nogle tænder, og så vil jeg give mig til at sove. Sådan der, venner. Det blev midnat, og min video er færdig uploadet. Så nu bliver jeg smutte i seng, så jeg kan være frisk til i morgen. Og jeg skal mødes med Thea, og jeg skal være sammen med Christina. Jeg glæder mig så meget til, at hun kommer. Ja, så jeg tror bare, jeg skal sove nogle af alle de her lortefølelser, ikke? Og så har min mave lidt stramt nu efter alt det med, men sådan det. Jeg har lige lavet et post på Insta om det, og det gør jeg altid, når jeg har overspist. Jeg ved, der er mange, der overspiser, der følger mig derinde, så. Ja, nu vil jeg smutte i seng, og så vil jeg sige tak, fordi I så med. Stik den her video et like, hvis I kunne lide den. Husk at subscribe til min kanal, hvis du ikke allerede har gjort det. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Bye bye. Come on.